kommet til Orkesterøen. Kan vi have nogle trommespillere over på trommerne, og vi skal have nogle klokkespil, skal være på den her, 2 på hver. Og så er det jo orkester for resten her. Nu er det helt store orkester ved at gøre klar her. Orkesterøen, der gør man det hele dagen, man spiller i orkester. På alle mulige forskellige instrumenter. Jeg kan godt fortælle jer, at det er mange spændende instrumenter her. Og de skal give det til rundt alle sammen. Og det er, jeg plejer at finde ud af, hvor de har i børnehaven. Så er det det, vi spiller på. Så har vi alle sammen ved at have instrumenter. For nu skal trommerne spille, mine damer, er det trommesolo. For nu skal klokkespillene spille. Så nu skal rasleæggene spille. For nu skal alle dem, der ikke har spillet, spille.